Tak. Velkommen til Carsten og Donau. Carsten og Donau, det er et program, vi laver her. Ja, det er hver fredag, I kan se det her. Nå. Men Donau, nu fortæl noget du. Ja, nu skal jeg fortælle om det, vi skal lave i dag. Og altså, selvom det kun er en fredags udsendelse, så har vi lavet den i dag, selvom det er torsdag. Fordi at i morgen der skal vi til Gilde oppe på Folkesalens folk. Og det bliver rigtig spændende. Men nu vil vi lige fortælle lidt om dagens program. Først så skal jeg skal oplæse fra H.C. Andersen. H.C. Andersen her. Om det her, om den uartige dreng, ja. Så vil Carsten være med. Så vil jeg simpelthen fortælle om en pruttepuge. En pruttepuge. Ja, jeg skal love for, hvad en pruttepuge er. En pruttepuge, det er en pruttepuge, så opnår. Så siger det banger, ja, det gør det. Det siger bang, det kan jeg love for. Det siger bang, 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 bang. Ja, det er en værre en. Ja, det bliver sjovt over, så I kan glæde jer. Og så har vi også brevkassen. Og det er sådan noget, vi har lavet inde på det der internet. Brevkassen hedder det dog. Du kan gå derind til ham. Det er vist på www.brevkassen.dk. Det er fordi vi er i Danmark på. Ja. Så kan vi skråstreg brevkassen. Ja, skråstreg brevkassen, ja. Og så kan vi lige simpelthen gå ind og skrive et spørgsmål til. Ja, så kan de unge gå ind og skrive til os, og vi kan svare. Vi svarer på alt, hvad I kommer med. Alt. Og så, det var sådan set dagens program. Ja. Nå. Velkommen. Så vil vi snakke lidt om os selv, så I lige kan få baggrunden med. Ja. Nå, Carsten, vil du starte? Ja, jeg vil fortælle lidt om, hvor jeg kommer fra, dog. Nå, det vil du. Ja, det vil jeg dog. Når jeg kommer fra Lars Tønskis marker, dog. Jeg er oppe i Skjern. Oppe i Skjern, der kommer jeg fra. Ja, jeg kommer fra en gammel gård sammen med mine bedsteforældre. For mine forældre, de døde for 2 år siden. Og mine bedsteforældre lever stadig dog. De døde af kræft, mine forældre, så det er ikke så godt. Det var en sørgelig tid dog, men nu er jeg kommet over den, ja. Mine bedsteforældre, de er ved at være de, jeg ved ikke, hvad søren er de. De er ved at være de 90 år dog. Kun 90? Ja, de er nogle unge svende dog. Ja, vi er jo selv de, hvad er vi? Ja, de 60'er. Ja, det tror jeg da. De 60'er, ja, det kan jeg love for, det er. Det var nogle unge nogen i det dage dog. Så det er der, hvor jeg kommer fra. Ja. Ja, så står der lidt, at du også skal fortælle om din barndom. Min barndom? Ja. Ja, min barndom, det var skræmmen værre i. Det var... Jeg var simpelthen født af min mor. Ja, som alle de andre også gør. Ja, det gør vi jo alle, ikke op? Ja, men det var en værre fødsel. Jeg skulle simpelthen have kejsersnit og det hele dog. Det var kejseren, der lige ville snitte. Ja, det var lige snit snap, sådan, så blev jeg skåret op. Plop, så var jeg ude som en lille mand, som smuttede. Ja, så fik den en mand, der smuttede. Manden smuttede. Nå, så det var egentlig min fødsel dog. Det var det min barndom, den gik ud på. Det sagde smut, så kom jeg ud igen. Skal jeg fortælle mig nu så? Ja, Donau, kom med. Jeg hedder Donau. Og jeg vil se at være 62, tror jeg måske. Jeg er ikke helt sikker. Og så skal jeg fortælle lidt om min mor og far. Ja, men altså jeg kommer ud fra sådan en lille city, der hedder Dejberg. Og derude er der sådan en gammel gård. Og det er faktisk mig, der bor der. Så hvis du kører på bilen en dag, så ved du, den gård, den tilhører Donau. Donau. Og derude, ja, min mor og far, de lever stadig, det gør de, ja. De bor... Ja, det kan jeg knap ikke huske. Kan du knap ikke ære på det? Det var en værre, Jan. Ja, det var det, men... Ja, og jeg har 7 søskende. Men
Jeg kan ikke lige huske, hvor Hvad er det blev af. for, Søsne? Jamen det er fordi, jeg kan ikke lige huske, hvor de blev afhænget. Nå, det Jeg kender synes, jeg jeg har godt. læst om det en sted, ja. Ja. Så, skulle lige se på papirerne, ja. Ja, så skulle jeg også fortælle om min barndom. Og der i min barndom, ja, der lavede vi ikke så lidt skidt meget da. Vi var ude at køre race med traktoren, og vi kørte med mejetærskeren, altså med de der okser foran mejetærskeren. Det var så hyle morsomt. Nå, men og ved ikke lige, hvad jeg skal fortælle om min barndom, så nu tror jeg faktisk, at jeg vil gå over historiehjørnet. Vi ses! Hej og velkommen til historiehjørnet. Nu skal jeg lige slå op på den side, vi skulle være på. Så kigger man. Nu skal jeg lære en ting. Så kigger man. Det her i indholdsfortegnelsen. Ja. Så står der her. Den uartige dreng. Side 67. Der gælder det om at gå til sin matematik og finde tallet 67. Det var lige der, ja. Så vil jeg læse. Der var en gammel diktør, så til den rigtig gammel diktør. En aften han sad hjemme, blev det et forskrækkeligt ondt vejr udenfor. Regnen skyllede ned, men den gamle diktør sad lunt og godt ved sin kakkelovn, hvor ilden brændte, og æblerne snurrede. Der blev der ikke en tør tråd på de stakler, som er ude i det vejr, sagde han, for han var sådan en god digter. Luk mig op, jeg fryser, og er så våd, råbte et lille barn udenfor. Det grej og bankede på døren. Og medens regnen skyllede ned, og blæsten ruskede i alle vinduer. Din lille stakkel, sagde den gamle digter og gik hen for at åbne døren. Der stod en lille dreng. Han var ganske nøgen og... Vi beklager meget, at kameraet det er helt sort lige nu. Men det var fordi Donau skulle på toilettet. Så ikke mere historiehjørn for i dag. Ja, velkommen til Carstens Pruttepuh! Pruttepuh, ja, nu skal vi til at lave Pruttepuh, du. Nu skal vi lave Pruttepuh. Først skal jeg lige have en kop kaffe. Ja, så går det galt, du. I dag skal vi bruge, ja, de her hurtige kløer. I dag skal vi bruge en pose. En pose. Men over Pruttepuh ved at puste den op, så. Sådan puster. Så er der sådan noget gammel luft i den, du. Det er mine gamle rygerlunger. Ja, det kan jeg love for. Sådan pustet op. Så drejer vi den rundt. Den skal tøjes nogle gange, for den boller, du. Sådan, så siger det bang, ja, så siger det bang, og så er den færdig. Så giver vi en knopsalve til mig, du. Så er det Carsten, skål! Sådan, så er vi klar med brevkassen. Kommer du, Donau? Ja, jeg skulle lige ud og lægge en lille dime. Ja, en dej. Ja, det er dejligt, du. Ja. Nå, så er vi klar med brevkassen her. Brevkassen blev... Nej, kassen her. Det blev en værre, ikke? Nå, jeg ligger fint. Ja, nu bliver sjov, du gamle. Ja, du. Det er det med de alder der. Det er Gamle sænger, ja. Nå. Vi skal simpelthen trække nogle spørgsmål fra de unge, som de har gået og skrevet. Har du en, Donau? Der står Donau og Carsten. Ja. Skulle lige læse op her. Der står Carsten. Hvordan kan det være, at du hele tiden ryger din pipe, når du har dårlige lunger? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Det må Carsten selv svare på. Det er jo mig, ikke? Ja. Nå, for søren. Carsten, ja, det er jo fordi, at jeg elsker at drikke pivdo. Nej, ryge. Og ryge pivdo. Og
det ryger lige ned i lungerne med varm luft, og så ryger det lige op igen. Det er simpelthen skønt. Det er bare så får lækkert. du sorte lunger. Lige her. Skal jeg lige hente Sorte lunger, mælken? så det er Jeg dejligt. henter lige mælken. Mælken? Ja, min kaffe, det er jo det, vi sagde i starten. Den er lidt stærk. Nå, noget søværk, det er dejligt. Nå, men det er simpelthen derfor, at jeg kan ikke stoppe med at ryge kiv, selvom jeg har sådan nogle forfærdeligt dårlige lunger. Ja, det kan jeg ikke. Så det var svaret. Nå, så synes jeg, du skal tage en næste. Så tager jeg den næste her. Der står der også her, Karsten og Donau. Hvad står der her, du? Ja, Donau, det er et spørgsmål fra Inge-Lise fra Rødby. Ja. Inge-Lise fra Rødby, nu skal du høre. Donau vil svare på dit spørgsmål, fordi at det er jo et spørgsmål til ham. Ja. Ja. Donau, hvordan kan det være, at du har så meget styrke i dine briller, når du næsten ikke kan se ud af dem? Ja, det er jo fordi, at jeg bliver nødt til at have noget styrke i dem. Ellers, jeg kan jo næsten ikke se noget. Prøv at se dine øjne. Ja, det kan du godt se. Så bliver jeg nødt til at have briller på. Det bliver jo nødt til. Og så er der sådan en smart lille firkant hernede. Så kan jeg se endnu bedre. Ja, det er jo smarte sager. Moderne tiger dog. Moderne tiger. Moderne, ja. Det er en spændende mælk, det her. Teost er med sit høje proteinindhold og Donau, det er jo slet ikke det, vi skal dog. Donau. Nej, undskyld, det er bare det, jeg laver til hverdag. Nå. Ja, vi skal videre til næste spørgsmål. Tager du i mere? Se, I har en caninus. Caninus er hernede. Og vi har her. Nej, det er caninus. Caninus? Nå ja, det er jo Kan du ikke lige holde brillerne op? Nuga Beatrice, vi har. Jeg tager dem lige. Jeg vil se, om jeg kan se dem. Nej, hvor søren, det er en stærk en. Det er en lille caninus, det her. Hvad har vi caninus så? Se den. Det er lige lidt boldkassen lidt. Okay, nu ser jeg over dig. Det er vores lille kæledyr. Den hedder Nuga Beatrice. Det er en lille søde kanin, vi har med at gøre. Tag den ned igen. Den er lidt for vild. Anna, kom og tag kaninen. Kom, kom. Så lille Nuga. Nuga Beatrice. Så, skal vi ikke lave kastanjedyr nu? Jo, nu er brevkassen færdig, du. Der er ikke flere at spørge, så vi ses ude. Ja, så vil